Jeg hedder Cecilie, og jeg går i 7. A på Eskelskole. Og vi er nu i gang med at pumpe vand op. Godt. Og vi får lige hjælp. Hallo, Cecilie, det er den her. Anders, du skal pumpe vand op nu! Men vi skal også tage tid på det. Hold da, det Nej, Cecilie, du må ikke pille den der. Den skal snart stoppe. Cecilie, vi kan altid sætte tid på det senere, fordi når det er her på iPad'en, så kan vi bare se det. Jo, fint! Og sådan, så skal du hele vejen ned på den nederste etage med den igen. Det måtte man nemlig ikke gøre. Skulle jeg ikke hælde det ned? Sådan der måtte man ikke gøre. Nøj, men jeg tror man skulle gøre sådan. Fordi vi fik skilt ud af hende for at gøre det der. Man skal gå hele vejen. Kan det bare sige, du spilder? Stop! Anders, sluk! Den! Jeg skal helt holde af. Ja. Jeg skal. Cecilie, lad være med det. Er hun dernede? Nej, men det siger vi ikke må. Fordi der... Er hun dernede? Fordi sidste gang, dengang vi gjorde det der Er Maiken der? så fik vi pisse meget skider. Fordi der var vand ud over det hele. Så Anders, vi har jeg ikke filme nu. Jo. Godt, så se her. Nu går vi så med det her vand. Og Nå, men se her lige nogle gæster. luk lige der. Jeg tror godt, vi kan gøre det nu. Hanne skulle bare se vores kombination. Okay. Vi kommer til at tabe noget vand. Hej, hvad skal vi så? Jeg kan høre fra Anders. Emilie, hvad skal vi så? Skal vi så hælde vandet i nu? Kan du kaste i vand efter mig? Vi får fra stop.